Selv ingen tårer, vel? Altså, det er ikke sådan... Nej, det var tæt på tårer, lad mig bare sige det. Det var det. Og også da jeg løb på banen, til opvarmning, hvor Max og de andre sagde, at jeg skulle løbe først ud og sådan noget. Det var også et stort øjeblik, og det er også sådan... Det er også noget, sådan en anerkendelse af, at det kan også give, at jeg ikke er den bedste spiller, men jeg har trods alt betydet noget. Tak mod gymnastikforeningen for Aarhus, der skal blive min sidste på den her bane.
der skal jeg vide, at jeg er den første til at acceptere det, og jeg er den første til at stå bag klubbens beslutninger. Og jeg er på ingen måde større i den strategi, eller det klubben skal til at